Hej! Varmt välkomna till Dunkers kulturhus och dagens samtal på Dunkers. det är vårens første samtal som vi kör idag. Och Jeg er glad och jag är stolt över att kunna presentera en av Nordens främsta författare, Karsten Jensen. Jag ska inte säga så mycket mer. Jag ska, jag ska ta lite det her lite tråkiga. Stäng av mobilerna så att det ikke är en signal som, som kör igång. Jag brukar alltid en liten påmindelse. Eh, for för dagens samtal är Mikael Olsson Alsafandi som kanske många av er har stiftat bekantskap med innan. Jeg eh, jag hälsar Karsten Jensen varmt välkommen upp på scenen og Mikael Olsson Alsafandi. Tack, tack, tack. Och Tack, Tack så mycket. Ja, eh välkomna. Vad va roligt att eh, ni ni väljer detta. Vilket bra val. Klokt val att välja detta samtal istället for en solig vår promenad. Eh, det känns bra tycker jag att ni gör den prioriteringen. Eh, det skulle jag också göra ska jag säga. Eh, framförallt med dagens författare. Eh, Ja, till börja med vil jeg bara fråga en sak. Jag förutsätter att ni alla förstår danska gott. Eller hur? Vi är jo ett nordiskt eh, brödrafolk eh, och systerfolk. Det, det måste väl eh, kunne gå bra. Nåväl, eh, jag ska bara börja med... Ni som har träffat mig förr vet at jag er monumentalt självupptagen. Så jag ska, jag ska börja med at säga att... Eh, jeg har en dröm. og det er, Den drömmen er at vara Karsten Jensen. Eh, att vara som Karsten Jensen. För eh, som en värdepremiss som ni vet, det er helt enkelt hvor eh, var jeg står. Eh, han är ju journalisten, essayisten, debattören och författare som visat at en ensam människa bevæpnet med bara en penna, intellektuell ansträngning og inte minst integritet og mod og stå emot politisk konsensus kan ha stor betydelse. Han har i alla genrer han verkat konsekvent hävdat människovärdet. Tagit upp kampen mot de språkbruk, de begrepp, tankar och slutligen handlinger, som hotar humaniteten. Och för det har han for för olika saker har varit kontroversiell. Han beskyllts for landsförräderi och extremism av bland andet ledende politiker och opinionsbildare i hemlandet Danmark. Og vid sidan av de mängder av journalistik, kolumner och krönikor i Sverige, Dagens Nyheter och Sydsvenskar, har han publicerat närmare 30 böcker. Ni ser några exempel här framme. Eh, eh och det har rørt sig om essäsamlingar, reportage, debattböcker och romaner som prisbelönats många gånger om. På svenska har nu 13 av de her 30 kommit ut og nu senaste recenssamlingen Bjälken i, i mitt öga om det eviga kriget og glädjen av at slå ihjäl varandra. Det är ett ambitiöst projekt. Genom egna upplevelser og omfattande läsning av fack og skönlitteratur har han søgt sökt dissekera hvad som driver impulserna til onda handlingar. Våld, mord, massskjutningar på individnivå, men också dess kollektive uttryck som terror og nationers krigföring. Det er en ära att få hälsa Karsten Jensen. Välkommen. Välkommen. Tusen tack. Carsten, jag har varit väldigt rädd for det här samtalet. Förstår du varför? At Att jag har varit väldigt rädd, bange for det här samtalet. Forstår du varför? Nej, det forstår jeg ikke. <laughs> <laughs> Nej, men det är för att den her boken, som ytligt sett är, eh, en liten bok. Men den rymmer så oerhört mycket, så många av tidens stora frågor som man er rädd for, hvor man skal börja och vad man misser. Eh, i dagarna så har vi ju ett stort sken i världen som vi kommer at återkomma till. Men jeg jag tycker vi börjar med en annan, lite större bok til volymen, Bibeln. Uh, mere præcist Matteus Evangeliet Hvorfor ser du flisan i din broders øje, men mærker inte bjælken i ditt eget öga. Hvad talade till til dig i det, når du valde den her titel Hvad var det som talade til dig Ja det er jo altså opfordringen til selvrensagelse og uh, vi har jo ligesom i vesten en tendens til at fremstille os selv som fuldkommen uskyldige og Europa som et fredens og den sociale harmonisk kontinent, skyndte vi jo også at to to verdenskrigskontinent. Og det har vi grundigt fortrængt. Da øh, invasionen af Ukraine startede her for jo kun 16 dage siden, udtalte den danske statsminister Mette Frederiksen, at krig hørte ikke hjemme i vores tid. Og øh, en person som Putin det heller ikke hjemme i vores tid. Men altså ikke desto mindre har Danmark været med i hele tre krige inden for de sidste 20 år. Vi har været med til at invadere, og nu bruger jeg ordet, som ellers synes at være Putins monopol. Men Danmark har været med til at invadere Irak, Afghanistan. Vi har spillet en stor rolle i at bombe Libyen sønder og sammen fra luften. Og alligevel har vi en dansk statsminister, der lader som om, at vi ikke kender til krig. Mm. Og øh, jeg synes, at hun skulle se på bjælken i sit eget øje. Mm. Og det er ligesom det, der ligger i titlen, at, mm. at øh, vi, vi har alt for lidt selvrensagelse i, i Vesten. Mm. Øh, vi har det jo også sådan, altså nu taler Putin om øh, invasionen som en demilitarisering. Og vi plejer jo at kalde vores krig for humanitære interventioner eller fredskabende interventioner. Altså, det er jo også tyk, gennemskuelig propaganda. Mm. Eh, vi återkommer til hele det der problemkomplekset, men jeg skulle bare også vilja stille nogle fråga om undertiteln om det eviga kriget og glæden at slå ihjel varandra. Eh, jeg opfatter den som ganske typisk for din Stil. Det er utmanande provokativt, glædeligt at slå ihjel. Og så taler du i boken om valet af ondska og vold som en absolut frihet. Kan du utveckla det någonting? Ja, altså jeg er faktisk inspireret af en tysk filosof, der hedder Wolfgang Sofsky, som skrev noget, han kaldte en traktat om vold. Og der ser han, prøver han at fokusere på en gruppe mænd, som vi jo ofte oplevede på Balkan under krigen i, på 90-tallet. Der du var, hvor, hvor jeg var, mm. ja. Uh, som altså begår en massakre mod værveløse civile. Og så siger han, hvad føler de i det øjeblik, de mørder løs? Og så siger han, jeg tror ikke på det der med, at de er ligesom, psykologiske sadister, der nu får afløb for deres sadisme. Nej, siger han. I det øjeblik, de bare myrder løs, oplever de den absolute frihed. Ingen kan stoppe dem. Der gælder ingen love eller regler. Og øhm, det tror jeg, at, altså der sker jo på Balkan. altså Da, vi, da utøjer fandt sted i øh, Norge, der troede vi jo al Anders Bering-Breivik myrdede øh, 70 uskyldige unge i et orkje af drab. Øh, og vi så jo på det som et enestående tilfælde. Men på Balkan var der nærmest et utro af hver dag. Der var 1000 Anders Bering-Breivikere. Var de alle sammen psykiske afvigere? Eller var det situationen, der pludselig gav mænd frit løb? Uh -huh. øh, og det tror jeg det var. Uh -huh. Altså at, at vold er ikke kun betinget af en individuel sygdom. Det er også betinget af bestemte historiske og politiske situationer, hvor der pludselig bliver givet grønt lys, hvor det bliver normen i et samfund at være voldelig. I stedet for at det er normen, at man ikke må skade sine medmennesker. Du, har, du för något resonemang i boken som jag tycker är intressant också. Om att man kan spåra den där behovet av nävens makt av våldet i, i, vårt, i vår konsumtion av kultur. Att, att, at det finns någon slags maskulin underhållning som, som er et ett utlopp för den här svenska yeah, drømme. Uh, på något hvis, du ser på streaming, og Hollywood, så handler det meste af det jo om vold. Oftest er det vold mod værveløse unge kvinder. Det er åbenbart enormt fascinerende og socialt tilladt, så længe vi billeder os ind, at det er underholdning. Så længe man er James Bond, ligesom. Nej, det behøver man vist ikke. Med Nej. Vil, det er rigtigt nu. <pazen> Jeg vil efterhånden sige, at James Bond i hele den sammenhæng er lidt af en gentleman. Jeg havde det ovenikøbet sådan At jeg så Jeg har set alle James Bond film Og den seneste James Bond film Den græd jeg over Og Nu, jeg, nu røber jeg jo slutningen For han dør til sidst ja, det, oh, herregud. Ja, ja. Og jeg blev, uh, ja, det havde jeg aldrig troet om mig selv, at jeg skulle græde over en James Bond-film. Det var ingen, som troede, at du skulle gøre det, faktisk. Det jeg faktisk. Okay. Okay. Det, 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 er jo så, at du, du værger dig altså, i boken uh, uh, for liksom, forenklade socioekonomiske resonemang, psykologiserende og brist på bildning som forklaringer til vold og terror alltså massskjutningar till exempel. Så Du, eller eller eh, uh, stora grymheter som det holocaust. Där säger du att det är liksom de här förklaringarna om psykologi och att det skulle vara obildade typer, den banala ondskan, det, det håller inte. Uh, Nej, alltså uh, jeg jag bor ett uh, citat av en svejsisk författare. Eh, uh, ham, der skrev homofaber. hvad er det nu, han hedder? Nu glemmer jeg det lige. Anyway, han spørger sig selv i 1945, øh, han hedder Max Frisch. Nej, anyway, han spørger sig selv, hvordan kunne øh, mennesker, som kendte Mozart og Beethoven, som havde læst Schiller, som var inde i den tyske højkultur, Hvordan kunne de være med i nazismen og være med til holocaust? Og det, der er den store gåde for ham, er jo ikke, det er jo, at de var højt uddannede, som ham selv. Det var ikke, altså, hvordan kan mennesker i det hele taget være med til det? For han tager det for givet, at mennesker uden uddannelse kan nemt gøre sådan noget. Men hvordan kan mennesker meddannelse? Men det synes jeg jo er det uhyggelige. Man kan sagtens være dannet og følsom og kulturelt forfinet, og alligevel være med til det. og mm, komme til det valet. Yeah. Ja. Um, for mig har bjælken i mit øje, den her boken, den fik jo på sätt, fornyet aktualitet i og med Rysslands anfallskrig mot Ukraina. Uh, og og det, du, var inne på det tidigare, at vi, nu talas det väldigt högt från, från våra folkvalda och från media om uh, just Rysslands barbarie, um, men du skriver i din kronika, at man taler højt om barbariet nu, men tiger om vores eget. Er det de her krigen, som vi har haft, Afghanistan, Libyen, Syrien og där som du tænker på, då? Ja, alltså jeg vil jo selvfølgelig sige, at jeg har været meget, meget kritisk over for krigen i Afghanistan for exempel Skrevet en hel bog om den en journalistisk bog sammen med en norsk kollega, Anders Hammer, og rejst meget i Afghanistan, og også i nogle af de værste områder. Men uanset hvor mange fejl vi begik i Afghanistan, og jeg mener i høj grad, at vores nederlag i Afghanistan er selvforskyldt, øh, så tåler det jo ikke sammenligning med, hvad Rusland nu lige nu foretager sig i, i Ukraine. Altså massive bombardementer øh, øh, mod civile mål. Men der er jo et, vi har jo siddet og set på det i mange år, det er en fuldstændig gentagelse af først Tjetjenien og så Syrien. Og det påvirkede os ikke så meget, fordi det var jo Mellemøsten, det var alle de der muslimer, de er jo i forvejen voldelige og vanvittige. Øh, så der mobiliserer vi slet ikke den samme empati. De ser anderledes ud end os. Vi bilder os ind, at de har en anden kultur. Øh, selvom jeg tvivler meget på, at en syrisk mors smerte er mindre eller anderledes end en ukrainsk mor, når hun mister sit barn. Mm. Der er ingen forskel. Men vi har set det, der foregår i Ukraine nu. Det har vi kendt fra 2015 i Syrien, mm. hvor russerne gik ind på Assads side og begyndte deres massive bombardementer af Syriens infrastruktur. De gik nu efter hospitaler, de gik efter skoler, de gik efter civile beboelsesområder. Se på Aleppo for eksempel. Men det, det er också. nu tales det jo så at sige fra Vestalliansens side uh, meget om kravet på bevidra då de her ryske krigsbrotten. Uh, men i din bok, Bjälken i mit öga, så beskriver du hændelser i Irak, Afghanistan og Syrien eh delvis bombning, förstörda städer, nattliga dødspatruller, riktade mot civila som en strategi. Hvad Vad tänker du då For att det pågår inga krigsbrottsutredningar der. Uh, nej, altså der har jo faktisk været... Altså USA meldte sig jo... Der er jo den internationale krigsretsdomstol mm. i Hague, som USA ikke samarbejder med. Nej, men britterne gør det. Ja. Mm. Uh, og der har jo været nogle altså, krigsretssager i de forskellige lande, men det er jo altid endt med, at de går fri. Mm. Altså, der var... USA, i, i, I Irak var der jo en sag hvor øh, en, nogle officerer blev dømt blandt andet på vidneudsagn fra deres egne menige soldater. Han blev dømt i besøg, og de blev benådet af Trump, just som stillede sig op for en og trykkede krigsforbryderne, morderne, for det kan vi godt kalde mm. dem. Det de var anklaget var, for, var at myrde krigsfanger. Mm. Øh, og han stillede sig op og trykkede dem i hånden. Mm. Og det er jo det, der gør det altså uhyggeligt i de her år det er jo, at Vesten selv er dybt splittet. Ikke mindst USA, men vi har jo også populismen i eh, Europa. Mm. Og vi skal ikke være så naive, at vi tror, at når det gælder, så vil populisterne forsvare demokratiet. For det vil de ikke. Mm. Uh, ja, låt, låt, låt os tale om det lite grann, För For du, du har jo skrevet en ny nuværende kronika, siger at uh, du har citerat Freedom House som i sin senaste rapport skrev demokratien är under belägring. Og så hävdar du at de som hävdar att, at Putin är uh, historia, det vil sige, att han företräder noget gammalt, unket, at de har fel. Att han, och då var du inne på att han snarare en man av vår tid. Uh, ja, ja, går endda så vidt som til at sige, at muligvis er Putin fremtidens mand. Og det er jo et uhyggeligt udsagn. Men se på Trump, se på en række øh, magtfulde højrepopulister i Europa. Øh, Marine Le Pen, Eric Zemmour i Frankrig, øh, Lega Nord i, i, øh, i Italien. De har jo ovenikøbet haft et tæt forhold til Putin. De har modtaget store pengedonationer fra ham. De konservative i Storbritannien modtager store pengedonationer fra russiske oligarker. Demokratiet er virkelig belejret. Mm. Eh, når, når, du, når du taler om eh, det her i den her krønikan, så har du också en del så der, kritik i, mot demokratiernas vankelmod lite grann när det gäller till exempel sanktioner og så. Uh, man säger till exempel, vi slår, du, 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 du så vi slår vakt om demokratin bare så länge det inte kostar något. Vad, tænker tänker du på då? Ja, altså, uh, jeg tænker dels på, at i vores sanktioner mod u Regne, der har vi jo omhyggeligt gået uden om gas og olie. Fordi det vil pludselig ramme os selv. Og det vil sige, at vi jo altså fodrer den russiske krigsmaskine med vores enorme afhængighed og indkøb af russisk gas og olie. Og det er jo sådan, at for hver liter olie, vi importerer, jamen så giver vi, så finansierer vi en patron med en ukrainers navn på. Øhm, for hver kubikmeter gas, vi importerer, finansierer vi et missil, der rammer et børnehospital i Ukraine. Men de bliver ikke ramt af sanktionerne, fordi det må ikke gå ud over vores levestandard. Vi må ikke blive utilfredse. Øhm, og, jeg tror, at det er et rimeligt og pragmatisk politisk... Øh, jo, det er det jo, men vi er efter min mening ikke i en situation, hvor vi kan tillade os længere at være pragmatikere. Pragmatikerne kommer til at tabe den her kamp. Ja. Øh, og jeg kommer også til at tænke på Václav Havel, hvis I kan huske ham. Jo, jo. Øh, forfatteren og dissidenten, som sad i fængsel af skil i gange i Tjekoslovakiet under det sovjetiske styre og som så endte med at blive sit lands præsident. Og han skrev på et tidspunkt om pacifisterne i Vesten, da, da der blev, var tale om at udstationere taktiske atomvåben i Europa, øh, så havde de vesttyske pacifister et slogan, hellere død, hellere rød end død. Det vil sige, hellere må vi lade Sovjetunionen invadere os, en gå til modstand, fordi det gør os moralsk mindre værdige. Og han sagde, at det var et uhyggeligt udsagn for ham, fordi det var en bekendelse til nihilismen, forstået på den måde, at der er ikke noget, der er værd at ofre livet for. At der er ikke nogen værdier, der er værd at dø for. Men det er der jo faktisk, hvis vi vil bestå som civilisation. Men får, får det ikke lidt resonemang til, at låt vara at vi skulle ta kostnaderna for at stå upp for demokratin og stå upp mot det aggressiva auktoritära Ryssland nu. Det vill säga strypa oljekranen helt till exempel, ta smällen energimässigt, men er det inte i konsekvensens riktning då också att vi faktiskt marscherar in. Alltså att vi verkligen tar striden for demokratin. Der kan jo komme et tidspunkt, hvor vi er nødt til det. Det afhænger jo så af, hvad Putin gør. Altså nu har vi jo accepteret at sidde og se på, at Ukraine bliver smadret. Det har vi accepteret. Ja, vi leverer våben til den ukrainske hær. Vi har vores ret begrænsede sanktioner. Øh, og så heller ikke mere. Mm. Og øh, det tror jeg jo, at Putin kalkulerer med. Det har han godt set. Og spørgsmålet er jo så, hvor stopper han? Går han ind i de baltiske lande næste gang? Mm. De NATO-lande, EU-lande? Mm. Sætter vi så hårdt mod hårdt? Så er der truslen om atomkrig i baggrunden. Ja. Øh, og det kommer aldrig. Og, hvor, vi vis, ja. og, og altså, hvor langt vil han gå? Hvor trækker vi stregen? Mm. Og kan vi risikere at trække stregen, når det er for sent? Mm. Och uh, det här så say, engagemanget nu i för demokratin och engagemanget för Ukraina, det ser du som något en kvalitativt annat än uh, den här typen av det du kallar i boken här, det du kallar fiaskokrigen. Alltså de, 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 krig där väst har intervenerat uh, uh, under olika förevändningar. Det här skulle inte være et fiaskokrig att ställa sig opvæbnet mod Ryssland? Nej, altså, altså nu har vi jo krig i Europa mm. på en helt ny måde, fordi vi lever ikke længere i den kolde krig, vi lever ikke længere med øh, to supermagter, der i en gensidig afskrækkelse holder hinanden på plads. Um, vi lever jo faktisk nu i en varm krig, og spørgsmålet er, hvor stopper den? Og det andet spørgsmål, vi må stille os selv, når vi, det er, er vi forbrugere, konsumenter, eller er vi borgere? Fordi når vi holder os til sanktioner, så er det som forbrugere, vi resonerer. Mm. Det må ikke gå ud over vores forbrugere. Op, for demokratiet ja. må ikke koste øh, noget på levestandarden. Mm. Men det er jo ikke for levestandarden, at de kæmper i Ukraine. Det er ikke for prisen på poteter. På det er for det spirende demokrati et bevarer vel ufuldkommen demokrati, fyldt med fejl. Men de har dog kæmpet for det flere gange i Orange Revolutionen i 2005 og igen i Majdan Revolutionen i 2014. Med 100 døde som resultat. Ja. Mm. <laughs> Men, øh, for at det øh der, tycker jag det finns någonting i ditt författarskap generellt, alltså inte bara i bjælken i mit öga, utan också genomgående som någon slags underström av värderingar. Det er detta med at du betonar det, det jag skulle vilja kalla någon slags medborgerligt imperativ, det vill säga: du återkommer i bok efter bok, på olika sätt till det här att tendensen til, at vi reduceras til konsumenter. Vi blir liksom konsumenter av någon slags föreställning om vad individuell lycka är. Mm. Eh, men det medborgerliga perspektivet liksom försvagas. Eh, det jag säger Er riktigt. Det är, er, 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 er det någonting som du funderar mycket kring på? Vad, vad ansvar er? Jeg antager, at du funderer meget på det. Jo, men altså, det gør jeg jo ud fra, altså de, de seneste bøger har jeg, også været, har jeg jo også været meget optaget af klimaet. Mm. Klimatfrågan, og, Ja. <laughs> og øh, den globale opvarmning, og hvad det betyder for os. Og der ser vi jo igen og igen, at politikerne nøler og er stærke kræfter i stærke kapitalistiske kræfter arbejder for at bagatellisere det, at vi hele tiden skal ligesom sætte tempoet ned i den store forandring, der skal til. Nej, tingene må ikke ændre sig. Det må ikke gå ud over væksten. Det må ikke gå ud over vores levestandard. Ja, ja. Øhm, og det er jo som om, at, at det at, at gå ned i konsum er den værste civilisatoriske katastrofe, der kan overgå os. Mm. Men va, hur, hur är liksom hur är dagsstatusen då när det gäller liksom medborgerligt medborgerlig medvetenhet, medborgerligt ansvar? V, v, hur, skulle du säga om, om, vi tittar på jag menar, de politiker som försöker säga att det är inte är så farligt. Vi, vi kommer att ordna det här på något sätt med lite solenergi eller någonting så småningom. De gör ju övervägande inför någon slags val om två, tre år att de inte vill att folk ska tjäna piskan för mycket utan lugna ner så de bliver omvalgte och så. Men det, och gör de ju för att det, folkopinionen är där på något sätt. Att den kanske inte är så medborgerligt ansvarstagande som man skulle önska. Hur, ser du på liksom Men alltså, För exempel hade vi i Danmark i 2019 ett folketingsvalg som blev helt sensationellt et klimavalg. Det var de unge, Greta Thunberg, Fridays for Future, den grønne studenterbevægelse, der pludselig formåede at sætte dagsordnen. Og alle partier var nødt til at forholde sig til den globale opvarmning. Og øhm, hvad er der så sket siden? Vi satte nogle meget ambitiøse globale mål om, at vi skulle gå 70 procent ned i koldioxidudslippet i 2030, og vi er slet ikke på vej derhen, fordi lobbygrupper fra erhvervsliv og landbrug har en stor indflydelse, og politikerne ikke tør lægge sig ud med dem. Men der var en befolkning, som var avantgarden, og en politikerstand, der kom bagefter. Og politikere tænker jo kun i fire år af gangen, frem til næste valg, og de tænker i det, der hedder fokusgrupper. De har ligesom grupper af typiske vælgere, som de hele tiden afprøver deres politik på. Og det ender altid i noget forfærdeligt, småt og visionsløst. Og vi lever mere end nogensinde i en tid, hvor vi er nødt til at tænke 50 år frem. Mm. Det er vi. Mm. Øh, og det er det, der er den store udfordring for den politikerstand stand, vi har i dag, der er en engelsk tænker, der hedder David Runciman, som mener, at vores eneste chance, det er at nedsætte valgretsalderen til seks år, og oh. lade børnene tage magten. Oh. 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 Fordi oh. han siger, at vores politikere er ude af stand til at forstå, hvad der foregår. Min og, og ude af stand til at indrette sig. Okay. Oh. Øh, og jeg ville da gerne altså se Greta Thunberg som statsminister i Sverige. Ja, ja. det är inte omöjligt. <laughs> <laughs> um, nu, nu, nu kommer jag med helt här och det är spännande. Men jo, jag skulle vilja återkomma bara, eller återvända till eh, en, en sak eh, som är en av tidens andra stora frågor. Nu har vi talat lite om eh, krigen, vi har talat om, om miljön eller klimatfrågan. Men en annan er jo är ju en värld på flykt så at sige. Alltså, migration som påverkas av människor på flykt helt enkelt. Eh, och du vækker i den her boken frågor som jag också får en ny aktualitet nu. Europas förhållande til alla dessa miljontals människor på flykt. Eh, du beskriver i en krönika at det nu är sanningens minut för dansk, jag antager europæisk flyktingpolitik. Hvad mener du då, når du siger, at det er sanningens minut nu? Mot altså, øh, der kommer ikke færre flygtninge i verden. Der kommer flere. Øh, det skyldes ikke kun krig, det skyldes også i høj grad klimaforandringerne. Mm. Og øh, Europa er jo på visse måder ved at overtage den rolle, som USA havde for 100 år siden. Det er ved at blive et kontinent af emigranter. Et kontinent i smeltedilen. Og det vil vi ikke være. Øh, EU kan ikke finde ud af at lave en fælles flygtningepolitik for sine mange medlemslande. Det overlades til hver enkelt at håndtere det. Bortset fra, at man kan blive enige om stadig mere befæstede grænser. Mm. Man kan blive enige om at betale en... Øh, Syvlsom demokrat, for nu at sige det mildt, som Tyrkiets Erdogan, for at holde flygtninge tilbage. Man kan blive enige med militser i Libyen om at tage sig af flygtningestrømmen. Og det gør de ved at med voldtægt, kriminalitet, slavearbejde, med tusinder, der drukter i Middelhavet, med vores konsensus. Og det er jo en fatal politik. Det er det humanistisk set en fatal politik. Men det er det også, fordi demografiske undersøgelser viser jo, at vi er et aldrende kontinent. Vi er et kontinent af stadig ældre mennesker, der får stadig færre børn. Og øh, undersøgelser i EU-regi viste i 2005, at vi i 2050 vil have et underskud i arbejdskraft på 50 millioner. Oj. Og det vil sige, at vi kunne tage en million flygtninge om året, ligesom i 2015. Mm. Og det er faktisk det, vi har brug for. Øh, men det vil vi ikke. Og jeg bor jo så i det land, som faktisk har udviklet sig til et af de værste i Europa. Og mm. ja, man mod, andet, det her, som, Når man lærer vi jo som det eneste land i Europa, har vi fundet ud af, at der er fredeligt og godt at være i Syrien, og er nu begyndt at sende syrere tilbage baseret på fuldkommen fiktive, løgnagtige rapporter. Baseret på anløbende korrupte embedsmænd, der sidder og varetager de der historier. Og lige nu har vi så vedtaget en særlov om ukrainere, som gør, at hvis en syrisk flygtning kommer til Danmark, ja, så skal han eller hun kunne bevise, at de er personligt forfulgte. Og de vil blive anbragt i en lejr, hvor de kan sidde i overvis, mens deres asylansøgning bliver behandlet. En ukrainer får gratis adgang til første klasse, business class på toget, øh, får øjeblikkelig opholdstilladelse, ingen spørgsmål. Og det skyldes en eneste ting. Han eller hun er hvid. Det er den afgørende forskel. Og øh, så taler vores statsminister om nærområder. Vi er et nærområde for Ukraine. Vi er ikke et nærområde for Syrien eller Afghanistan. Men hvorfor kæmpede vi så 20 år i Afghanistan? Hvad nære, Begrebet nærområde er jo meningsløst. I globaliseringen er vi alle hinandens nærområde. Og et menneske i nød er altid et nærområde. Jeg ved ikke, om I bruger det udtryk på Sverige. Jo, ja, det er et centralt udtryk i hele den danske flygtningediskussion. Mm. Øhm, men Danmark er altså førende i Europa med en flygtningepolitik, som jeg ikke vil tøve med at kalde racistisk. Og den franske højere ekstremist, Erik Semur, som altså står langt til højre for Marine Le Pen, hun er nærmest socialdemokrat sammenlignet med Erik Simur. Han roser Danmark mm. som et eksemplarisk land. Socialdemokraternes sin... Danmark. Præcis, ja. ja, ja. Äh, og det er jo igen ja. kalkylen, og jeg er sikker på, at I kommer til at opleve det samme her. Jeg synes, vi skal i demokraterne i fremdrift. Mm. Øh, og det er jo, at Socialdemokraterne har opdaget, at hvis de taler og handler som den yderste højrefløj så kan de få stemmer fra den yderste højre fløj. Mm. Men og så derfri... gør de det, øh, så længe det var. og mister samtidig den uddannede middelklasse, som ikke længere vil stemme på Socialdemokraterne. Mm. Men det känns jo som, at de der tendenser, øh, det danske eksempel, men, men det känns som, at tendenserne er overalt i Vest, mener ja. øh, Angela Merkel, som kliver af fra en åbne altså, dør, og døren. den er, og er jo dør, den. udtalt oh, ja. i, i USA, I USA ja. men den er jo mm. også udtalt i i Storbritannien med Just en figur det. som Boris Johnson. Just det. Och Farage på sidan där. Just det. Eh du, du, det när det, det gäller flyktingfrågan och som den beskrivs eh, i din bok her, så tycker jag att det finns noget, som väldigt spännande spændende eh, i sättet du närmar dig det her. och det er något som journalister jeg tycker gör alldeles för lite, nämligen begreppskritik. Det vill säga att man börjar mm, dissekera vilka begrepp som vi har någon slags konsensus om att använda i media og i officiella sammanhang. du polemiserar ju mot det allmänna bruket av termer som till exempel flyktingkris. Vad, vad betyder det? Och kris för vem? og så som du kommer fram till, det är vår kris vi taler om. Inte de människor som hotas av döden, utan det är vår kris. Och sen ett annat begrepp, illegala migranter som dyker upp. til och med på EU-konferenser där man bara talar om flyktingar. Så börjar man tale om illegala migranter. Och så menar du att det der styr vårt tänkande, allas vårt tänkande. Och allas våra attityder. og så förordar du begrepp som till exempel som vore mer uppriktiga. Det vil sige, at vi skulle säga till exempel kriget mot flyktingarna. Vårt krig mot flyktingarna. Det, det känns ju väldigt så tufft at säga. Men, men du står vi at det, det vore mer korrekt att tala om et krig mot flykting, flyktingar, mot människor på flykt. Och varför? Fordi øh, det er jo altså, øh, hvor, når der er så mange, der drukner i Middelhavet, så mange, og der er så længe tal på det, hvor mange der omkommer øh, af afrikanske flygtninge, der forsvinder i Sahara, og øh, af, af afghanske flygtninge, der går til på rejsen mod Europa, endnu før de er nået frem til Middelhavet. Altså hvis man forestiller sig alle de mange, mange lige læstet på lastvogne, en konvoj af døde, så ville den være 40-50 kilometer lang. Eller hvis vi forestiller os en flygtningekirkegård, så ville den jo fylde som nogle af kirkegårdene fra anden verdenskrig, hvor soldater, der var faldet i store slag lå begravet. Det er en krig, vi fører imod flygtninge. Vi kalder den det bare ikke. Men, men det er et, et tragisk selvtilstrækkeligt Europa. Og der vil jeg da godt rose Angela Merkel i 2015 og hendes berømte ord, da en million flygtninge kom vandrende op gennem Europa, og hun sagde, vi er schaffen es. Vi klarer det. Og det gjorde de. Og i tyske valgkamp spiller flygtninge eller immigranter ikke nogen særlig stor rolle. Øh, og det her tyske højere ekstremistiske HFD, jo. parti, ja, mm. har jo er stagneret omkring de 10 procent og vokser ikke dramatisk. Mm. Og øh, jeg tror, at, at alle lande vil have en, hvad skal vi sige, en 10 procent af indbyggerne, som altid vil stemme på højere ekstremisterne. Og som er altså upåvirkelige. Dem kan du ikke til at flytte sig. Og det kan vi godt leve med som demokrati. Men vi har svært ved at leve med som demokrati, at mainstream politikere begynder at tale som det ekstreme højre. Og det gør de i Danmark, socialdemokraterne. Det gør moderaterne, hvis der også i Sverige, efterhånden. Men de gør det ikke i Tyskland, for eksempel. Og jeg må indrømme, at det lyder jo paradoxalt, når man tænker på europæisk historie, men at Tyskland faktisk har udviklet sig til et demokratisk forbillede. Mm. Det betyder også, at tyske valgkampe er kedelige. Men, ja, men, tråkig, ja. men jeg foretrækker tråkig. til hver en tid et, et, et uh, kedeligt demokrati frem for et, der fl flørter med ekstremisterne. Mm. Men tror du, at, at liksom, et udbyte af ord, et utbyte af begreb, Uh, om man uh, kunde kunne lykkes att at man til eksempel i media, uh, i stedet for flyktningkriser i stedet for illegale migranter börjar tala tale om människor på flykt, og man börjar tala om uh, Europas krig mod flyktingar at det skulle leda til förändrade opinioner. Alltså det de er jo sådan at uh, de allra fleste mennesker uanset deres baggrund hvis de kommer i nær kontakt med flygtninge så holder de op med at være flygtning og bliver mennesker for dem. Mennesker på godt og ondt, for det er vi alle sammen. Men mennesker, de kan forholde sig til, og som de som regel gerne vil give en hjælpende hånd. Altså i Danmark har vi igen og igen historier om øh, for eksempel unge, der pludselig skal hjemsendes til Afghanistan eller Syrien. De går i gymnasiet efter en hård tilpasning, klarer de sig godt, og så... En helt lille landsby står side om side med dem og forsvarer dem. Og øh, der var for nylig en dokumentarfilm i Danmark, der foregik på Ærø, hvor jeg jo er født ja, er. og kommer fra, og hvor vi de druknede udspiller sig. Og der har været mange afghanske flygtninge, drenge og unge mænd. Og øh, familierne tog sig af dem. De valgte hver deres afghanske unge mand og inviterede dem hjem til familien, lærte dem at kende. Og historien, dokumentarfilmen, er bygget op om en ældre mand, der, en ældre ensom mand, der ikke kan fordrage flygtningen. Og dem skal vi ikke have på Ærø. Og så er der hver dag en ung afghaner, der går forbi og hilser på ham. Og øh, da de unge afghanske mænd så efter et år skal flyttes et andet sted hen, står han grædende og tager afsked med ham og siger, jeg kommer sådan til at savne dig. Mm. De lærte hinanden at kende, og blev mennesker for hinanden. Mm. Og øh, det synes jeg, at medierne har en opgave. Men altså for eksempel udtrykket, nu nævnte du det selv, illegale migranter. Altså illegal betyder kriminel. Migrant betyder udvandrer. Det betyder en, der frivilligt bryder op fra sit land. Eller kun har økonomiske behov. Et menneske, der flygter fra en krig, der har set, der har mistet familiemedlemmer, der har set sit hjem forvandlet til et bombekrater, er det en kriminel udvandrer? Hvor er hele vores menneskelighed henne, når vi hæfter sådan nogle etiketter på dem? Mm. Men eh, hva, hva, det er vel også så, jeg mener, vi har jo en debat eh, inden ja, en stændigt pågående debat om i den, som handler om, gängkriminalitet till exempel så der. så finns det ju ändå hela tiden et, et, um, en anklagelse från dem, som är motståndare till flyktingmottagande så finns det en underliggende anklagelse hela tiden ja, men titta vad som händer när vi nu tar in människor vi inte klarar att ta hand om då får vi de her problemen med utanförskap og så småningom kriminalitet og så vidare hur jeg tror att du har mött mycket sådana argument. Uh, Hvad hva, hva säger du då? Altså, at det, det finns då problem med integration. Hvad hva, hva, hva säger du? Då? Ja, men selvfølgelig findes der problemer, mm. for det er jo en kæmpe forandring at komme fra et land, en kultur til et helt andet. Men problemerne bliver jo förstörda af, at der er en manglende som. Ligesom, hvad skal vi sige, anerkendelse af dem, der kommer andre steder fra. At unge kvinder tenderer mod at klare sig bedre end unge mænd. Mm. Og unge mænd føler meget ofte, at der ikke er nogen anerkendelse af dem, nogen anerkendelse af deres bestræbelser, at de stemples som udenforstående. Og så reagerer de på det. Mm. Øhm, og jeg ved jo godt, at I i Sverige har et meget akut problem med kriminelle, med bander, som vi ikke på samme måde heldigvis har i Danmark. Um, men det er jo men, dansk lagstiftning, en, en forebild for mange kræfter i Sverige. Bandeloven og, og, ja, altså, og repression så at uh, Jeg har jo også hørt det argument, at den måde, hvorpå vi jo, altså i Danmark har vi jo vendet os til at tale uh, i Medie, medierne og i det politiske rum, om indvandrere og flygtninge, ligesom det yderste højre gør. Vi har overtaget deres vokabularium. Øh, og øh, det har ved Gud ikke hjælpet på, hjulpet på integrationen. Men, men øh, jeg er ikke ved ikke nok om det svenske samfund til at vide, hvorfor I har det meget akutte problem med bander og kriminelle. Men jeg tror helt bestemt ikke, at konfrontation er vejen frem. Yes. At det er vejen frem at sætte hårdt mod hårdt. Det tror jeg ikke på. Øhm, altså, i Danmark er vi jo, har vi jo i årenes løb udviklet os til at være meget antisvenske. <laughs> ja, tak det var længe siden fordi, du kan jo det der fordi, og det har jo noget med altså at, at det har noget at gøre med et dansk mindre det har også men det har også noget at gøre med altså uh, Muhammedkrisen har jo været afgørende i Danmarks historien. og der har vi jo ment at at det var ytringsfrihed at tale dårligt og nedsættende om indvandrere. Det er en del af ytringsfriheden. Ja. Og I er så fandens politisk korrekte øh, i Sverige. Og I har ingen ytringsfrihed. Mange danske politikere mener jo nærmest, at Sverige er et halvtotalitært asiatisk øh, no. land. Der er sådan en På den anden side af <laughs> ja. Øresund, der forlader vi den vestlige hemisfære. <laughs> jo. Jo. <laughs> Og derfor alt, hvad der går galt i Sverige, det vækker stor skadefryd blandt danske politikere. Ja, ja. Yeah. <laughs> um. Ja. ja. Eh, du, eh, du, nu jeg vet jag inte hvor jeg hamnar nu. Det handlar i någon slags nationell brottningskamp. Vad är det där? Jo, just det. Eh, nej, men det, det er är sant. jag skulle bara vilja eh, återkomma till en, en helt annan sak, tror jag. Om jag nu tittar rätt här. Just det. Eh, det är ju så at du har också ägnat og det vill jag säga innan så att ni som ännu inte har tagit del av Karskens romankonst så finns det några exempel her. men jeg skulle varmt rekommendera i de tider som nu är av krig också romanen den Første stenen som handler om en dansk militærinsatsen, militærtruppen, pluton helt enkelt, som går vilse, kan man sige, på olika sätt, mentalt og anderledes, i Afghanistan. Eh, og jeg rekommenderar den og det varmaste. Og jeg ved at den, den eh, boken, eh, som jo er implicit väldigt kritisk mot dansk krigföring i Afghanistan, eh, hur har den mottagits i? i i Danmark, blandt bland blandt beslutsfattere, til eksempel. Har man, hvad hvad siger man om den romanen? Alltså, den blev øh, vældig godt modtaget af anmeldere. Av ja. den men, litterære... Men jeg har øh, faktisk ikke indtryk af, at der er nogen politikere, der har læst den. Hvad? Uh, hvis de har, har de i hvert fald ikke nogen meninger om den. Altså jeg, med en enkelt undtagelse, fordi fra øh, vores statsminister Mette Frederiksen, som jeg har et meget kritisk forhold til, ja. men for en del år tilbage, hvor havde hun og jeg, jeg vil ikke sige et venskabeligt forhold, men kunne vældig godt lide hinanden. Ja. Og øh, der løb jeg på hende, og hun sagde så, hun havde læst den første sten. Og så siger hun, men den bliver jo sådan helt vildt. Og så siger jeg, jamen det er jo også meningen. Ja. Og så siger Mette Frederiksen, nu skal jeg på toilettet. <laughs> og så har jeg aldrig talt med hende aldrig. siden. <laughs> så oh, det var bra, faktisk. Men, men øh, nej, jeg har ikke... Altså noget, som måske er mere <laughs> interessant, det er, at den første sten er oversat til persisk og udkommet oh. i Iran. oj så ja. Det den kommer at læses i Afghanistan? For de ja. læser jo farsi. Ja, det skal jeg jo ikke kunne sige. Men Nå, nej. den er i hvert fald udkommet i Iran. Oj. Og det samme er den bog, jeg skrev med den norske journalist Anders Hammer. Ja. Øhm, Reportage på om krigen. Ja. Spændende. Og jeg skal ikke kunne sige, om Kameni har læst dem. det tvivler jeg dog på. <laughs> ja. Men, og den bliver også teaterpjæs? Ja, den har faktisk øh, premiere i dag. I dag? Grunden ja. til, og det er en lille jysk provinsby, der hedder Haderslev. Og grunden til, at jeg ikke er til premiären i dag, det er udelukkende, at jeg er her. Oi. Nej, hvor til for det den, har, den har premiere om to timer. Nej, vad Så det kunne jeg ikke nå. Men det ser som en voldsom utmaning at gøre teater af det. Men den er, av den. Den er, altså det er meget, meget specielt, fordi det er jo krig er jo. Men, ja. estrogen. Øh, men de har valgt, der er to kvinder i romanen, jo, som spiller centrale roller. Men ellers er det jo mænd. Øh, og teatret der har valgt at lade alle roller spille af kvinder. Mm. Det synes jeg er meget interessant, og jeg glæder mig så meget til at se stykket. Men du har set det på eller på repetitionsarbejdet var? Nej, jeg, jeg ikke har ikke set. det, Næhæ, det Jeg fint. har læst manus. Ja, ja. Men ellers ikke. Okay. Jeg har så set billeder fra det og mødt skuespillerne. Ja. Men, men jeg har ikke set det endnu. Nej. Det skulle jeg have gjort i dag. <laughs> ja. men gud vad Men, <laughs> men du, de danska veteranerna, For det finns ju en, Ganske ganska stor grupp nu, mm. veteransoldater så att säga, i Danmark. Uh, har dom de tagit del af, Har du hørt nogen af dem, som har læst den første stjerne? Altså, jeg havde et meget tæt forhold til en veteran, som var min rådgiver okay. gennem ja. hele romanen. Og som var faktisk den eneste veteran-officer, han var kaptajn, som stod offentligt frem og kritiserede krigen sønder og sammen. Det var sådan, vi mødte hinanden. Vi var så at sige fælles om nogle kritiske synspunkter, men han havde jo på en helt, helt anden måde ja, tæt på kroppen. Ja. Ja. Øhm, og han sagde til mig, at mange af mine kammerater tænker lige så kritisk som jeg, og så sagde han, hvorfor står de ikke frem? Ja, og, hvorfor er det? og han havde et meget interessant svar. Han sagde, du ved ikke, hvilken pris deres familie har betalt for, at de har været i krig. Ægteskaberne er begyndt at gå dårligt børnene er begyndt at tisse i sengen, klarer sig dårligt i skolen, og hvis far så strider sig frem og siger, den kriver også noget lort, det kan de ikke holde klar i familien, at vi har betalt så højt en pris for, at du skulle derud, og nu kommer du og siger, at det var noget lort. Uh -huh. Så derfor siger de, at hensyn til familien, skønt, offentligheden jo har brug for deres stemmer, uh -huh. men, men øh Altså, der vil jeg jo sige, altså, jeg har været ude fra flere gange og optrædet i studier, tv-studier, sammen med veteraner. Mm. Og den ene gang havde de inviteret en masse veteraner, som alle sammen havde mistet deres ben. Alle de havde mistet benene? Alle. Oh, og de herlig. havde kunstige ben, og de var bedt om at komme i shorts, så man nok. kunne se. Og de sad så op af sådan nogle stolerækker, og viste deres kunstige ben frem. 20 mand, og jeg stod foran dem og kritiserede krigen. Og jeg havde det sådan bagefter, at jeg var faktisk glad for, at jeg ikke fik tæsk. Ej, jeg gik. Ja, det var faktisk så ubehageligt. Og en anden gang blev jeg inviteret i studiet, også med en veteran, der havde mistet benene. Og så siger jeg til studieverdenen, nu beder du ham ikke om at komme i shorts. Og så siger han, tror du, jeg er følelsespornograf. Så siger han, nej, det tror jeg ikke. Træder ind i studiet. Der sidder han. Med, i shorts med no. sine kunstige ben. Og øh, så bliver han spurgt, hvorfor tog du til Afghanistan? Og så siger han, jeg ja, tog til Afghanistan. Det, var, det, var, det er ligesom ja. uh, mamma. Nej, det var ikke det her. Så siger han, jeg ja, tog til Afghanistan, fordi jeg ikke kan holde ud at se børn lide og jeg tænker så kunne du jo være blevet læge, sygeplejerske eller, for eller skolelærer og, øh, og så siger hvad hedder det studieverden til mig ja hvad hedder det du mener jo at den krig er en fiasko, Karsten Jensen vil du ikke gerne fortælle Michael her at han har mistet sin ben for ingenting Øh, oh, og så havde jeg altså... Hvad sagde du da? Jamen, der havde jeg Jeg sagde så til ham, jeg respekterer dit valg, men det betyder ikke, at den krig, du har deltaget i, nødvendigvis giver mening. Mm. Øh, og så havde jeg set ham på YouTube, hvor han havde lagt en video ud, og der talte han ikke om børn. Han sagde, at han gik i krig for at blive finskytte. Finskytte på engelsk er sniper. Alles, sniper. Og det har Brik jeg jo undersøgt. Det er, at du med teleskopsigte og en meget raffineret riffel dræber mennesker på 5 700 meters afstand med et skud i hovedet. Det er hvad uddannelsen går ud på. Og så sagde jeg til ham, jamen på YouTube siger du, taler du ikke om børn? Der siger du, at du vil være finskytte og slå mennesker ihjel på 500 meters afstand. Det var derfor, du var i Afghanistan. Mm. Og så siger han, det er, kompliceret. Ah, det er kompliceret. Og jeg synes, det er et godt ord. Ja, det er kompliceret. Ah. Men det fortæller noget om medierne. Oh. Det er sådan medierne er. Det er sådan de har været i deres dækning af den krig. Det er sådan de har forholdt sig til kritik. De har forsøgt at udstille kritikerne. Der var meget få i Danmark. For nu at sige det mildt. Der var to. Mig og en til. Øh, og den anden havde en afghansk baggrund. Og derfor kunne man jo ikke tage ham alvorligt. Øh, men det, vi blev udstillet som om, at vi var sådan en slags forrædere. Mm. Usaglige mennesker, som ikke respekterede soldaternes indsats. Eller de efterladtes følelser. Den der anekdoten findes jo også i den her, eller ja, den, den berættelse, ja. som finns i, i boken her. Jeg tænkte, at vi skulle, vi skal runda runde af lidt, grann, men jeg tænkte... Vi kunde kanske runda av börja runda af med med ett litet stycke ur ur boken vad, vad tror du om det? Det kan vi godt, Ja. Fungerar ska, ska, ska vi ta det du valde eller det här som du hade plockat fram där ur din bok. Ja, som du har plockat fram. Ja ja, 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 ja. men jag kan ju inte lita på att du Ta fram boken. Han kunne ikke, han kunne ikke lide det på, at jeg kendte min egen bog godt nok. Nej, det går ikke. Ja. Men altså, du har den jo en svensk, ja, Det udgave. Du får læse på danska. Det, det, behøver vi øve våra danska. Men altså, jeg skriver til sidst i bogen. Jeg vil lige sætte det ind i en kontekst. Ja, fordi det. det er jo fire bøger, jeg har skrevet. De er ligesom et jeg havde nær sagt et samlet værk. Den første handler om populisme, kældermennesker. Den anden, øh, mod stjernerne, handler om klima og unge og politik. Den tredje, hovedspringerne, handler om flygtninge. Og den her handler så om krig, hvilken i mit øje. Og øh, jeg indleder det første bind med et citat fra en italiensk tænker, der hedder Antonio Gramsci som også var en af stifterne af det italienske kommunistparti, og som endte i fængsel under Mussolini, hvor han døde. Han tilbragte de sidste 11 år af sit liv i fængsel, og fik så smuglet sine tanker ud via sin svigerinde, som besøgte ham. Og de udkom så efter krigen, øh, og er så kaldt fængselshæfterne. Og øh, der, skriver han så om optimisme og pessimisme. Og der skriver han så om det, han kalder intellektets pessimisme. Fordi når han så, hvad der skete i Europa på tre tallet han sad jo selv i et fascistisk fængsel, han så fascismen storme frem i Tyskland, øh, så følte han, når han analyserede den situation, havde han kun grund til pessimisme. Og så siger han, intellektets pessimisme viljens optimisme. Og med viljen mente han viljen til at handle. At uanset hvor sort det ser ud, må vi ikke, ikke bare opgive håbet. Vi må handle, og det er der i vores vilje til at gøre modstand, at optimismen ligger. Og det gjorde jeg på en måde til ligesom slogan for de alle fire bøger, at det var ligesom i den situation, at jeg skrev dem. Og jeg slutter så med at omformulere det til Fortvivlelse og håb. At der er så meget i vores situation nu, og jo i dag endnu mere end nogensinde med Ukraine, der giver anledning til fortvivlelse. Men samtidig er der også det håb, som bygger på handling og vilje til handling. Og jeg siger så, at fortvivlelse uden håb fører jo kun ind i mørket. Men håb uden fortvivlelse kan føre til en naiv passiv optimisme. Og den kan vi heller ikke bruge til noget. Så på en måde føler jeg, at fortvivlelse og håb hører sammen. I os alle sammen. Og jeg tror, de to modstridende følelser er der. I os alle sammen. Og det er så det, jeg skriver om til allersidst. Øh, vi er alle et misfoster. To sammenvoksede kroppe der ligesom den romerske Gud, Janus, har to hoveder, der ser i hver sin retning. Når vi ser i den ene retning, ser vi protestbevægelser, der på kontinenter kræver mere demokrati og en klimabevægelse, der med eksplosionsagtig hast breder sig fra land til land. Når vi ser i den anden retning, ser vi autoritære regimer, en populisme, der undergraver demokratierne, meningsløse evighedskrige og en afmagt, der vokser, mens det globale koldioxidudslip stiger fra år til år. Så hvilket af vores to janushoder skal vi tro? Det ene, som ser en verden på vej mod opløsning i barbari, eller det andet, der er fuld af fortrøstning og tro? Og så er det, at jeg skriver om fortvivlelse og håb, og så slutter jeg så øh, med... Og skrive sådan her. Overvældet af fortvivlelse kan vi ende med at lukke øjnene for en virkelighed, vi ikke udholder at se på. Men det er heller ikke nok kun at hengive sig til håbet, for så risikerer vi at miste jordforbindelsen. Hvis de isoleres fra hinanden, kan både håb og fortvivlelse hver for sig gøre blind. Sammen gør de seende. Klarsynet skal være vores løfte til hinanden, midt i en sønderrevet verden. Stort tak, Carsten Jensen. Eh, jeg har nogle slutord, som jeg tænkte låne fra en anden eh, forfattere, William Butler Yeats, som eh, Undskyld, vem? William Butler Yeats, mm. som eh, skrev det her efter eh, et verdskrig, og det er måske passende indenfor hotet om et nyt The best, the best lack all conviction, while the worst are full of passionate intensity. De bästa saknar all övertygelse, men de värsta är full av passionerad intensitet. Och med det vill jag bara säga att Karsten Jensen, du är undantaget. Du tillhör de bästa och vi behöver ditt passionerade intellekt och din penna. Tusen tack. Och så vi vil också tacka arrangørerne i Dunkers Kulturhus, Anna Karin Noreen, Norden, Föreningen Norden och kilvars Bokhandel, som gör de här samtalen möjliga en solig lördag eftermiddag. Og jeg vil også gerne sige tak til, til dig, og dig for dine passionerede spørgsmål og til jer som kom, og da jeg så billetprisen på 240 kroner, så vidste jeg, at hvis det havde været i Danmark, ville der ikke være kommet nogen. Så jeg er fuld af respekt for, at I har betalt alle de penge for at være her en lørdag eftermiddag. Tusind tak. Stort tak for et interessant og behøvligt samtale. Jeg jag vill bara ge en replik på det här vad gäller biljetterna. Jag kommer nu ta med mig det här till ledningen för dunkers Kulturhus, för det är de som har satt priset. Så att ni vet allihopa. Eh, tusen tack för ett fantastiskt samtal. En liten gåva ifrån Dunkers kulturhus och ja, en till dig också, mycket. Och sen vill jag sige, säga som så här, att nu här utanför så kommer Kilmars bokhandel att sälja boken Hjälken i mitt öga til et specialpris og Karsten kommer då at signere og jeg signerer med en Montblanc fyllepenn. Åh ja! Det var en Fantastisk. Um, og jeg vil også gøre uppmärksamma på, at næste samtale, som vi har, er den 26. mars. og det er Hynek Pallas og Lena Andersson, som kommer. Og i maj så har vi eh, David Lagerkrans som kommer, så at ni ved om det. Tusen tak for at ni kom. Det var kul at se jer alle igen og vi ses derude om en liten stund. Tak.